walking by one afternoon, singing in the rain, sing a song of love for you. I didn't know your name. Then you said tonight everything will be alright. Groovy night, out of sight. Hej mor, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Vi har glædet os rigtig meget til at fejre dig i dag, fordi vi elsker dig, og fordi du er verdens bedste mor. Ja, vi håber, du kommer til at nyde dagen, og ikke mindst den her lille film, vi har lavet til dig, hvor der også er nogle andre, der gerne vil sige tillykke til dig. Glæder mig, Stræne. Hanne. Tusind tillykke med de 50 år. Stort tillykke med de 50 år, Hanne. Hej, Hanne. Rigtig meget tillykke med de 50 år. Tillykke. Kære Hanne. Hjertelig tillykke. Hej, Hanne. Med 50 år. Stort tillykke med fødselsdagen. Kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Tillykke med de 50. Hej, første Hanne. Jeg bare ønsker dig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Hej, Hanne. Håber, du får rigtig hjertelig tillykke med de 50, søde moster. Tillykke med fødselsdagen. Ja, Hanne. Eller mormor, som det gerne skulle være snart. Mange tillykke. Min store dag. Og det runde hjørne. Ønskes du herfra. Nå mor, men den her video, den er ikke færdig endnu. Nej, for nu bliver det rigtig stærkt. For mor, vi har faktisk... Nej, Mads. Nej, det ikke mig, der skal sige det, eller hvad? Ej, kære Mads, den napper jeg. Hanne, rigtig hjerteligt tillykke med de 50 år. Altså 50, det er faktisk en okay alder til at tage med i Robinson ekspedition. Er du frisk på det? Hanne, nu har du hørt lidt fra nogle af dem, du kender godt, så skal vi ikke tage nogle af dem, du ikke kender så godt? Eller, jo, lad os gøre det. Hør nu godt efter. Her er de. Sæt i gang! Hej Hanne. Rigtig hjertelig tillykke. Unger, vær lige stille. To skønner. Hej. Rigtig hjertelig tillykke med de 50 år. Håber du får en dejlig dag. Og håber du får en hilsen fra alle de andre. Ha' det godt. Hej. Hej Hanne. Lige en varm hilsen fra mig af. Og hvis vi mødes på et tidspunkt, så skal vi smage sådan en her. Hej Hanne. Jeg vil gerne tage dig ud og køre en lille cykeltur her i min nye sorte Ferrari-cykel. Men vi har jo ikke tid, så jeg vil ønske dig hjerteligt tillykke med de 50 år. Hej Hanne. Stort tillykke med de 50. Jeg er ked af, at jeg fik invitationen til din fødselsdag så sent. Jeg ville meget gerne være kommet og have sunget for dig selvfølgelig. Men jeg håber, du får en rigtig god dag. Og ja, have det godt fremover. Hej. Hej Hanne. Tillykke med de 50 år, det skulle man jo ikke tro. Jeg har lige set et billede af dig igen og må sige, du ser lige så fantastisk ud, som du gjorde dengang jeg var i Anders FC. Og ja, jeg må sige, alle drengene fra Anders FC, som var så vilde med dig, må jeg bare sige, Mads, han har sgu en dejlig mor. Hej Hanne, tillykke med de 50 år. Ja. Stort tillykke med din 2x25, som jo bliver 50. Jeg er sikker på, at du sammen med familien får en rigtig hyggelig dag. Hej Hanne. Tillykke med din 35 år, med din 50 år. Hej Hanne. For fanden Hanne. Tillykke med fødselsdagen. En hot babe, det er du jo stadig. Men anyway, jeg vil elske at være hos dig og være sammen med dig. Og hvis der er nogen, der kan drikke Takeli Slammers, så er det da vist dig. Det kan jeg da huske, du kunne. Men Hanne, prøv at, lige nu, så vil jeg bare ønske dig alt det bedste i verden. Jeg vil ønske, at du får alle de gaver, du ønsker. Jeg vil ønske, du får alle de kager, alt det kærlighed og alle de kys, der overhovedet kan ligge på dig. Og så håber jeg snart, vi ses. Hanne, have en vidunderlig aften. Ciao. Hanne, jeg vil bare sige til jeg vil bare sige tillykke med med fødselsdagen. Hey, Billy, synes du? Jeg vil bare sige tillykke med fødselsdagen. Og det bliver en sang her. I dag er det Hannes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hej Hanne, tillykke med fødselsdagen. Og jeg er mega glad for, at du godt kan lide min musik. Og jeg håber, at du får en rigtig dejlig dag. Hej Hanne, og tillykke med fødselsdagen. Tillykke med de 50. Lad mig sige det sådan her, det er en fantastisk årti, du går ind i. Der er ikke mere tid at spille, så prøv med det. Hej Hanne, tillykke med de 50 år. Det er gammel, var. Ned ad bakke herfra. Men god fest. Hej Hanne, det er Stig.
Ja, jeg gider, at jeg kunne være med i dag, men jeg tænkte, når du ikke kunne få en gave, så vil jeg vise dig et lille nummer, som min slave Lucky kan. Han er faktisk her. Det hedder Nettet. Dans, svin! Ja. Så begynder vi forfra. Tillykke med fødselsdagen. Hej Hanne, hørte du er på vej mod de 50. Stort tillykke, håber det går dig fortsat godt i livet. Hej. Hej Hanne, tillykke med de 50 år. Jeg håber du får en god dag. Hvad Søren? Hej Claus. Wow, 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 det var ikke lige, hvad hedder det? Det var ikke... Hej, Hanne, ikke? Breezer, yeah. Og Smirner Weiss. Sådan der, ikke? Så holder du dig nede med de unge. Sådan der. Tillykke med fødselsdagen. Kære Hanne, jeg ved, du har en stor fødselsdagsfest i dag, og jeg vil ønske dig hjertelig tillykke med de 50 år. Og det at blive 50, det kan jo være helt fantastisk, og jeg nærmer mig selv, så jeg ved godt, hvad det vil sige. Tror jeg, du kom før mig. Jeg håber, du får en fantastisk fest med alle dine dejlige venner og familie rundt om dig. Og skulle der være noget, du er i tvivl omkring skønhed, ja. Så vil jeg så give dig min bog her, Den Ultimative Guide til Skønhed, og der kan du så læse en masse gode skønhedstips i den. Og ellers ringer du bare, hvis du mangler et godt tips. Og så god fest, og hjertelig tillykke. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Hanne, happy birthday my dear. Hold da kæft, 50 år, det er jo, det er jo super bestseller kød, der er ældre end dig. Tillykke med fødselsdagen, og jeg kan ikke synge ligesom Ole, desværre, men jeg har tænkt mig at fejre dig, Hanne, ved at ryge en ordentlig bundkar. Kære Hanne, stort tillykke med din flotte 50-års fødselsdag. Jeg håber, du får en fræk og ikke mindst liderlig dag og aften, og at du kommer godt ind i 50'erne. Hip hip, hurra herfra. Du er fræk og dejlig. Vi ses. Kære Hanne, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Rigtig hjertelig tillykke. Jeg glemmer aldrig, da jeg mødte dig første gang. Det var jo på Camp Nou. Og du gjorde så stort indtryk på mig, fordi det er faktisk ikke ret tit, at jeg møder kvinder, der ved så meget om fodbold, som du gør. Så jeg vil sige, at hvis jeg en dag bliver træt af det her job hos Viasat, så ved jeg godt, hvem jeg skal sige til dem, de skal ringe til. Ha' en rigtig god fødselsdag. Hej Hanne. Jeg håber, du har haft en rigtig, rigtig dejlig dag, og jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig aften. Jeg vil sige kæmpestort hip hip hurra og tillykke med de 50. Jeg vil sige, nu er du voksen, og ja, der er et halvt år til, jeg bliver 50, så jeg er lige hælende på dig. Kæmpestort tillykke og alt det bedste, og skal vi så ikke bare sige, at vi napper 50 år til. Kære søde Hanne, rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen med de 50 år, som du fejrer i dag. Det har du så hjerteligt fortjent, dit smukke, menneske, halvunge kvinde. Jeg ved, at du er interesseret i fodbold. Alt slags fodbold er en eller anden underlig grund også i Randers. Det har måske en forklaring i din opvækst. Ellers er det meget mærkeligt at forstå. Men din forstand på fodbold er enorm, har jeg lovet mig at fortælle. Og derfor vil jeg sige, at både på grund af det, og fordi du ser så dejlig ud, så er der altid en plads til dig her ved siden af Brian Laudrup, Preben Elkjær og mig. Du er så velkommen til at stå her til alle vores udsendelser. På gensyn og rigtig god fødselsdag. Hej Mutti. Det er Anders Birkow. Tillykke, lille Hanne, med de 50 år. Hej Hanne. Stort, stort tillykke med de 50 år. Jeg er lige midt i vinddanstræningen, så du må undskylde, jeg sveder lidt. Men altså, jeg ved godt, der er forskel på at være kendt og berygtet. Men på et eller andet tidspunkt skal der jo ske en udvikling. Så hvis det er, du gerne vil være med i vinddan, så ringer du bare, så finder du ud af noget. Ikke? Ha' en fantastisk dag, og hej hej. Kære Hanne, tillykke med de 50 år. Fra Lisbeth Wulff og Ditte Hansen. Vi håber, du får en fantastisk dag. Jeg har taget en lille ting med, og det er det her flag. Fordi jeg vil meget gerne sige tillykke med fødselsdagen, Hanne. Det er flot. 50 år. Det er fantastisk. Godt gået. Tillykke med det. I dag? Nej. Det ville sgu nok være bedre, at jeg ikke sang, tror jeg. Hanne, et stort tillykke med din 50-års fødselsdag. Jeg håber, du får en fantastisk dag med dine venner og din familie. Og nyder dagen fuldt ud. Hanne, en stor og hjertelig tillykke med de 50 unge år. Jeg ved, du ser lækker og smuk ud, som altid. I dag skal du fejre den store dag med dem, du holder mest af.
Jeg ønsker dig en festlig dag, omgivet af masser af kærlighed, og jeg håber en masse smukke gaver. Mest vigtigt ønsker jeg dig et fortsat succes, eventyr og kærlighed i den fremtid. Nå mor, det var så alt filmene. Vi håber du... Er der en med? Ej, stop! Time out! Halt. Jeg skal også lige nå at være med. Hej Hanne. Det er Andreas her. Tillykke med de 50. Love you! Ja mor, det var så vores indslag til dig. Vi håber du nød det, og at du vil få en fortsat rigtig god aften. Tillykke med de 50 år. Håber du får 50 år mere, og du ser bare skide godt ud, mor. Det gør du, mor. Vi elsker dig af hele vores hjerte, og tak for alt, du er og gør for os. Fortsat god aften. Jeg sender dig kys og kram her på Hollywood. Nyd festen. Hej hej. This one goes out to my mother, 'cause I wanna let her know she's a very special lady in my life. Mm-hmm. Through my joy and through my sorrow, she's been there right from the start, spending a lifetime being a mirror of heaven's heart. She's like no Tillykke, Hanne, med dine 50 år. Har du det godt? Ja. Har du slået dig? Nej.